Ja, det der var cringe as fuck. I know. Men sådan starter vi fredagen ud. Det er jo... Eller fredag. Det er fredag. Og noget jeg plejer at lave rigtig meget engang. En god gammeldags fredagspægegumling. I dag, mine damer og herrer. We fucking back til Messi. Der er alt, den pakker i alt. Det er ikke det meste, men jeg har siddet og grindet en masse SBC'er den sidste halve times tid, så det er ikke fordi det er så voldsomt, men alligevel, ja. Så nu er der fucking Timo Season ude. Vi skal have åbnet en masse pakker, som I kan se, hvis vi går ind her. Jeg har lavet det, der var tilgængeligt. Der er en masse, der er noget spillerguldpakke, der er sådan lidt af hvert. Der er måske også lige, en lille 50-kopæk, okay. Så kommer vi også op her. Så kan I se, der er lidt faktisk, okay, pakkerne er stadig lidt shit, når vi kommer her. Men så lad os starte med shit, videre. Der, pakke med sjældne spillere, hvor der er minimum 85 plus. Der er her tre forspillere åbenbart. Der er to sjældne spillere, 86 plus. Der er også den her, en Team of Season spiller fra, Æres Division, den hollandske liga. Så ligegyldigt hvad, er vi garanteret at få en Team of Season her. Så det kan jeg smide titlen. Ja, tak. Og det er da bare, I ved altså godt, jeg overhovedet ikke er sjov, når jeg siger det der. Men ja, er den pakker, mine damer her? Skal vi bare komme i gang med dem? Vi lægger ud. Hvad er den allerførste her? Kan vi starte ud på noget banger? Nej, det kan vi ikke. Vi kan starte ud med portugisisk venstre. Det er Diogo Jota. Måske kandidat til Team Season på Premier League. Og så alligevel. Det ved man ikke, men i hvert fald, han er, jeg ved ikke, der er ikke så meget at sige. Det var ikke særlig godt. Vi åbner den næste pakke her en gang. Og denne gang får vi, okay. Ja, stadigvæk Martinez fra Ajax. Okay, fair. Det er ikke den bedste, start, men det er heller ikke de her pakker, jeg forventer, der skal komme noget godt i. Lad os tage den her i stedet. En lille stjernespillerpakke guld. Vi er garanteret minimum en 80 rated. Det vil sige, vi får en 80 rated. Watch and learn. Oh, vi får faktisk en Isco. Hey. Er jeg den eneste, der nogle gange glemmer, at Isco faktisk eksisterer? Altså sådan, manden var jo et af de største talenter for, 10 år siden eller sådan noget. Og nu, det er nogle gange, så jeg bare sådan, at han er stadig en ting, for some reason. Okay, lad os tage den her nu, en lille sjældent guldspillerpakke. Jeg beklager, by the way, hvis lyset her i baggrunden, er der noget godt? Vi tager en walkout, det er Immobile. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg laver. Jeg tror bare, jeg er high på humøret. Jeg er godt humøret i dag. OBA-pokal, finalen. Come on, vi spiser ulvene. Jeg elsker ulv. Jeg har aldrig smagt ulv før, faktisk. Kan du smage ulv godt? Er nogen, der ved det? Nogen, der smagt ulv? Skriv lige ned i kommentarfeltet. Men ja, vi får Immobile, vi får walkout. Det er something. Det er decent. Bedste pakke, obviously indtil videre. En lille cheeky Rodri også. Vi får så samtidig også lige den bedste målmand i verden. Og vi får The LeBron James of Soccer. Polishek. Ja, tjek. Ja, jeg ved ikke, om jeg skulle sige det på den måde. Men okay, bedste pakke so far med længder. Jeg vil sige et eller andet, inden at den øvrigt den der pakke der. Nu kan jeg ikke huske det. Nu kan jeg huske det. Jeg skal beklage lyset i baggrunden. Det har lidt været sådan... det har jeg ikke fået selv. Burde det lige tage mig sammen til det, faktisk. Hvis den her video rammer 200 likes, så sætter jeg patienter op. Jeg kan bare se. Okay, færdig. Det vil sige, det afhænger faktisk af jer, at jeg får patienter op. Hvis I ikke liker, så må jeg bare leve med det her resten af mit liv. I guess. Nå, vi har i hvert fald en masse andre spændende. Vi har den her to sjældne guldspilpakke. Jeg har faktisk ikke lige set, vi har nogle lidt dårlige pakker sådan længere ned. Så skal vi ikke bare lige få dem overstået. Vi starter ud med et board her. Er det Fernandinho? Det er Fernandinho. God gamle 37-årig Fernandinho, som, ja... Jeg vil sige, det var ikke ligefrem det bedste. Men vi kan faktisk se, at vi har en masse sådan lidt mindre gode pakker herovre. Så skal vi ikke tage dem. Vi har den her forsvarsspiller. Vi får tre forsvarsspillere eller en målmand, som minimum er 81+. Måske der gemmer sig et eller andet spændende her i. Who knows? Der er i hvert fald board, men så bliver det jo selv ikke til mere end det. Ja, okay, hvem får vi? Vi får en Joel Matip igen. Måske kandidat til... til Team of the Season i Premier League. Er der inform også? Vi tager en inform. Det er faktisk godt for dig, at man skal bruge mange informs til de her, eller man skal bruge informs til mange af de her SBC'er, så vi tager det. Så nu skal vi til det. Nu skal vi til at steppe det op. En stjernespiller Electrum. Den her gang, der er ikke nogen bronzespillere, der er ikke 6 sølvspillere. Okay. Hvad fanden er det her? Hvad fanden er det? Hvad er det? Rodriguez. My guy deler navn med sådan 5.000 andre professionelle fodboldspillere. For fuck's sake. Nu tror jeg så også, at vi nåede et punkt nu, hvor pakkerne begynder at blive sådan rimelig fornuftige. Så vi har den her, hvor du får en 83+, en 83+, en 83+, 82+ her, 82+ her, og så har vi de her 85, 85, 86,
og til sidst en 10 minutter season pakke. Så ja, altså nu det er nu vi forventer det gode kommer frem. Hvis det stadigvæk er shit. Okay. Hvis det stadigvæk er shit, så fucking Gareth Bale. Fucking Gareth Bale. Bro, det kan godt være, jeg sagde før det der med, at nogle gange så glemmer jeg, at I skulle spille fodbold. Nogle gange så tror jeg, at Gareth Bale glemmer, at han spiller fodbold. Altså, man hygger sig bare, han spiller golf. Jeg tror selv, hans træner, Ancelotti, glemmer, at Bale spiller fodbold. Fordi han får ikke en skide spilletid. Ikke, at jeg kan bebrejde Ancelotti for ikke at smide ham ind. Også fordi, I mean, det virker tydeligvis bare at sætte Rodrigo ind i stedet for efter sådan 90 minutter, og så scorer han bare. Ja. Så det var en lidt træls, det var en lidt træls start på de her pakker, jeg ellers var lidt hype for, men okay, vi hopper videre. Premium Jumbo Guld pakke den her gang. Og nu får vi får et board. Igen. Er det virkelig det her? Er det bedste I ikke tilbyder os? En 83 rated Carlos Vela. Jesus Christ. Det var sgu da ualmindeligt skuffende. Men okay, vi har to 50k pakker. Vi har en 35k pakke også. Så altså, jeg vil sige indtil videre, det har været meget skuffende. Og den her gang bliver det bliver heller ikke en walk-up den her gang. Bliver det været Acerbi, ja. Altså, det har været totalt rigtigt det her. Den, vores bedste spiller er Immobile. Ja, præcis. Og så legit, udover det, har vi ikke fået noget, der bare minder om at være godt. Vi har fik en inform, that's it. Her har vi altså en 50k-pack. Det, og igen, what the fuck is this? What is this? Kovacic, jeg har fødselsdag i dag, Kovacic. Tillykke til ham. Du ved, det er slemt, når du er nødt til at hype pakken op over, at den spiller, du får, har fødselsdag. Ja, der er kun 5 pakker tilbage nu. Det her er vores sidste 50k pack. Inden vi så går ind til de her garanterede pakker. Altså, please EA, seriøst, om jeg skal gå ned på knæ og suck jeres dick så hårdt. Okay. Det har jeg faktisk sikkert, det er please. Hvorfor siger jeg sådan nogle ting nogle gange? Nogle skal jeg bare have min kæft, faktisk. Men jeg vil i hvert fald sige, jeg vil gå meget langt for at få noget bare en lille bitte smule godt i den her pakke her. Så please, EA. Bare en lille ting. Vi får fucking Zlatan. Vi får fucking Zlatan Ibrahimovic. What the fuck? Hvad er det her, mand? Ej, det er jo fuldstændig, det er jo kriminelt. Det er jo kriminelt. Altså, hvad foregår der? Det har eddermere bare været, fordi de gemmer det bedste til sidst. Nu har vi altså én sjælden spiller, der er 85 plus. Hvis vi ikke får en eller anden, der bare er semi-decent her. Altså, så er det også bare EA's måde til mig at sige på Kraus. Man, fuck off, vi gider faktisk ikke, at du spiller vores spil længere. Vi får ikke engang en walkout. Er det Griezmann? Det er Griezmann. Han er 85 rated, åbenbart. Jeg troede, at han var højere rated. Oh my god. Yeah. It is what it is. Vi har endnu en pakke med en garanteret 85 plus. Eller det vil sige, vi har endnu en pakke, hvor vi får en 85 rated spiller. Vi får straight up en 85 rated spiller. Der er no way, vi får noget som helst, der er højere rated end det. Og som I kan se, det havde jeg ikke forventet. Det er faktisk noget af det punkt, hvor jeg faktisk ikke ved, hvad jeg skal sige, ikke? Det er sådan lidt, I mean, det er bare trist. Det er bare lidt trist. Jeg kan ikke engang lave nogle sjove jokes. Jorginho. Sjov joke. Manden sluttede nummer 3 i Ballon d'Or ranking. Det i sig selv må vel være en joke. By the way, jeg kan rigtig godt lide Jorginho. Jeg er faktisk virkelig stor fan af Jorginho. Jeg har altid rated ham. Men nummer 3 i Ballon d'Or. Kom on. Jamen, vi har så to pakker tilbage, og jeg ved ikke, hvorfor sidder jeg overhovedet her? Hej, hvorfor sidder jeg på at lade som stop for satan, boys? Nu er der sgu packs. Ja, tak. Let's go. Altså, vi ved jo altså godt, der er to spillere her, der er minimum 86 rated. Så det vil sige, at der er to spillere, der er second rated. Hey, vi får en walkout! Finally! Og hvad får vi? En Toni Kroos? Ved du hvad? I'll take it! Okay? Toni Kroos kommer lige gående. Vi så lige hans ass først, da han kom ind. Lidt lækker teasing. Ja tak. Nej, det kan noget måske. Det kan en lille smule. Det er i hvert fald en høj rated spiller. Vi får også en Andrew Robertson. Okay, måske også en kandidat til Team of Season. Who knows? Vi er hype. Vi laver lige en lille dans. Jeg vil rejse mig op og danse, hvis jeg kunne, men jeg har kun underbukser på. Så det skal vi helst ikke se på kamera. Så jeg sidder bare her og gør sådan noget i stedet for. Og ser totalt akavet ud. Yep. That's how we do it. Come on. Det er ikke særlig svært at forstå, hvorfor jeg var single i lang tid, vel? Og det sidste, mine damer og herrer. Vi har en garanteret Team of the Season pakke. Og hvis jeg kender mit held rigtigt, så åbner den her pakke, og så er der ikke en Team of the Season spiller i. Altså, vores packlog i den her video har været så shit, at jeg er sikker på, at EA bare lige for lige
og givet det sidste salg i såret, så giver I os bare en random 3-fish rated guldspiller i den her pakke her. Jeg har allerede set det komme. Så slemt har det været. Lad os bare få den åbnet. Lad os se vores garanterede Team of the Season spiller. Kom med. Elsker card designet. Okay. Tysk målmand. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Det beskriver vel ret godt. Det der beskriver vel ret godt sådan, hvor packlogget det ligger hen. Det er totalt in the fucking dirt. Surface rated tysk målmand. Bare det, at du ved, der kommer en målmand frem, så ved du, at du er in the mud. Totalt meget. Men det er en 10 års season. Så ja, selvom det var en garanteret 10 års season. Ja. Der er A few moments later. Bro, han var literally the lowest rated. The literally the lowest rated spiller. I'm done. What is this? What is this? Bro, der er så mange gode spillere på det hold. Der er faktisk rigtig mange decent spillere på det team of season. Og så får vi den lowest rated. Literally the I'm done. Okay. What the fuck is this? Ja, jeg tror også bare, at vi skal videre. Vi er langt væk med den her video her. Totalt meget skuffelse på alle mulige punkter. Så hvad jeg kan sige, hvad jeg måske kan give jer advice til jer. Lad den her video være en lærestreg til alle jer derude. Lad være med at bruge fucking penge på points for at åbne en masse pakker, fordi det skal game. Fuck EA. Ej, det skal I selvfølgelig selv om. Men hvis det er det, man kan forvente, så ved jeg ikke, om det er så fedt, men ja, sådan er det. Vi kan i hvert fald åbne alle pakkerne anyways, vi kommer igennem det. Og jeg håber også, at præs pakkerne er noget, vi kan fortsætte med at lave en lille smule. Måske med noget twist fremadrettet, ligesom jeg gjorde engang med Icon Roulette. Eller ikke Icon Roulette, men det der med, hvor jeg skulle måske discard min Icon, hvis jeg ikke gennede ratings og sådan noget der. Et eller andet sjovt, fordi at sidde og åbne pakker, hvor du ikke får en skid godt, det er ikke særlig sjovt. Så vi satser i hvert fald, men ja, anyways, boys and girls, vi ser på, hvad der kommer til at ske i næste uge. For nu er der altså ikke allerede kommet efter i denne video her. Så ja, er der heller ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I sådan er alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.